Sorry for lidt lag. Men ja, det skal nok gå. Den kører der i hvert fald på. Nu kører den på 80 FPS. Nu kører den på over 100, fordi jeg kigger op, når jeg kigger ned, så er den på 80. Nej, så er den på 90 og 100 og sådan noget. Ja. Så. Ned i jorden med dig. Ej, kedeligt. Så går vi igen. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. I må gerne skrive ned i comments, hvis I har nogle idéer, jeg kan lave i Minecraft. Eller inde på min YouTube-kanal, kan I skrive. Eller ja, eller inde på min Facebook-side, hvis der er. Så kan I skrive, hvad det er, I synes, jeg godt kunne lave nogle videoer om i Minecraft, eller bare et eller andet. Ja, især i Minecraft, fordi jeg vil gerne begynde at lave noget i Minecraft. Men jeg ved ikke lige sådan, hvad jeg skal lave. Så. Hej, tre ulve. Bare fordi jeg slår en, så kommer op. Nå. Så skal vi da lige have en masse buer. Eller en masse pile. Slap nu af. Dirt pansers. Det kan altså bare være, at vi skal lave et hus inde i det her hule noget. Det kan godt være, der kommer noget lag en gang imellem. Men det er bare fordi, der skal et eller andet. Nu skal jeg lige se noget. Jeg gerne vil lave fakkels. Vi skal have nogle fakler. Så hvis I ikke kan se noget. Jeg kan godt se noget, men sådan så I kan se noget bedre. Hey, der var en ulv. Pyk. Vi kan ikke have nogle fakler. Det gør ikke noget. Jeg håber, I kan se. Det her, det kan godt få min computer til at lagge. Når jeg optager, og at når jeg skal få det her til at eksplodere. Og den kører helt over 100 fps lige nu, så det er bare sindssygt. Falsk kiste. Og nu skal I se noget sjovt, man kan man have. Se her. Så. Hva? Nu har jeg vist også lige at tænde til her, der, der. Ja, sådan her. Og så sådan her.
så kommer den bare sådan her. Der er en, der har taget en gist. Så tænder TNT'en, så så så. Wow. Læk. Lige meget. Prøv at se, hvor stor eksplosionen gav. Bare stille en kiste og noget TNT nedenunder, sådan her for eksempel jord. Og en ulv. Det var et plet skud. De knæver. Dumme ulve. Nå. Men det var det, YouTube. Ja, vi ses. 100 FPS.